Hej skat. Hej skat. Hvad laver du? Jeg er lige vågnet. Hvordan går det med dig? Jeg har fået mit eget værelse i dag. Sejt. Og så kom lægen forbi og sagde, at jeg har en svær depression. Men jeg har bare gået med den ret lang tid. Så de vil gerne prøve at putte mig på noget medicin, men det tager 14 dage, inden man kan se, om det virker. Så de beholder mig nok lidt tid. Okay. Og så har de også puttet mig på alle mulige beroligende, så jeg går rundt som sådan en zombie hele dagen, ligesom alle de andre. Jeg tror bare, det er sådan, de behandler folk her. Tror du nogensinde, jeg får det bedre igen? Ja, selvfølgelig får du det bedre, skat. Du er mit livs lys. Jeg savner dig. Har du ikke lyst til at komme forbi i weekenden? Altså, hvis du har tid? Jo, det vil jeg meget gerne, smukke. Og jeg har også lige fået min aftenmedicin, så jeg skal egentlig sove nu, men jeg vil bare lige høre din stemme. Så godt, min skat. Jeg elsker dig. Jeg elsker også dig. Jeg glæder mig til at se dig igen. Lige måde. Godnat. Godnat.